her er Hannes i hans grimme omgivelser. Det er meningen, man skal drible, men vi har ikke lige nogen bold, så I må leve uden bold. Så skal den her ned i hullet, og så skal I videre. Og Johannes er lige løbet forbi bolden. Og her skal I drible, hvor man hopper. Man skal hoppe, ikke løbe. Men det kan I selvfølgelig selv vælge. Så er det bare videre. Så er det videre. Og så, når I når helt til enden, er I slut. Og så bliver Hannes virkelig grim. Og så kan I komme tilbage. Så kan I komme tilbage til ham som film. Og nu vil jeg bare sige slut for i dag. Farvel alle sammen. Og det bliver også lagt ud på min kanal.